Rikke, du har skiftet trekanten. Hvorfor? Nye udfordringer. Jeg har prøvet alt, hvad jeg kan vinde sammen med Viborg. Selvom det er nogle dejlige piger, så synes jeg, at tiden var videre til at komme videre. Du bor på Sjælland, nærmere København. Hvorfor en jysk klub? Jeg synes ikke, de klubber, der er over på Sjælland lige pt, det er nogen, som jeg kan opnå noget med. Det er nogle dejlige piger alle sammen, men jeg synes, der er mere konkurrence om det herovre. Hvad ser du så fordelen eller ulempen nok for dig med ude- og hjemmekampe? Der er måske nok mere udkampe og flere hjemmekampe, ikke? Den eneste udfordring, jeg synes, der er, det er jo transporten. Men det har jeg jo ligesom taget i mine beregninger, så det burde ikke være nogen store problem. Hvad ser du så trekantens muligheder? Du har selv været med i toppen i mange år med Viborg. Hvad ser du mulighederne over med det nye spillesystem og hold, de har her? Spilsystemet, den skal lige køres ind i en periode, men derefter tror jeg også, at vi har et super godt hold, der kan nå helt til tops. Så mål, det er slutspil? Minimum slutspil, ja. Det er det. Minimum slutspil, så står du med et stort smil. Det er kun farven på medaljen, vi egentlig skal diskutere, hvis der er noget, der diskuterer sig. Ja, enig. Ja. Jamen, det ser vi frem til, og så held og lykke i et nyt sæson. Mange tak.